Hej vloggen, vi starter ud med curling level 1000. Ej. Hvorfor siger du sådan nogle spil? Godmorgen vloggen, vi starter lige morgen af med knokler med chili, og så er vi ready to go. Og der ruder fucking meget. Hey vloggen, skal jeg lige være nede og proviantere lidt. Vi er ikke færdige nu. Må vi lige velfortjent olivenpapir? Nom. Skal vi til at gøre os klar? Jo! Vi bruger Merry Christmas til Til at holde vores hår. Og vi sidder på min søsters værelse. Yay! I vloggen, nu er vi på vej. Mami kører. Vi er ankommet. Ja, og vi har fucking stripset vores taske. Og det er der, hvor bilen ligger. Og vi skal rigtig tog. Men jeg har panikpakket en eyebrow razor, som vi kan skære den op med. Ja, vi får dårligt. Jeg sveder lige på sig i den her stinker. elevator. Sved i den her. Fuck, der stinker. Skøj. Vi er ankommet til Krølle. Hvad har I lavet? Ja, præcis. Det hedder det. Ja, lige præcis. Jeg glæder jer. 2, 3, 1, 2. Nej, jeg håber ikke, det er til vloggen der. Det er det, Ida. Der er i vloggen. Make bacon stinken. Rater fra 1 til 10. 100! Nej, om det er den. Okay. Sådan ting. Fuck, sådan ting. Hvad vi spiser? Det er litchi. Tæt på os. Bare ikke 1000. Nej! Ej, hvad er det her? Mathilde, du skal lige præsentere dine blinis. Nu har jeg fået laks. Eller sushi hedder det. Jeg er lykkelig. Det er altså ikke godt, de der i hjørnet. Jeg kommer til mig. Kan du sidde med tasken, så mig og Mathilde, vi skal sidde over på hinanden med tasken? Hvad er det, jeg vil sige? Så er vi kommet! Nå! Jeg må hellere ind og... Ja, den er sådan. Jeg troede ikke, jeg ville se det der. Og jeg vil da se mig over drengene. Arigato! Jeg siger det stadigvæk ikke. Vi er på dumpen, og alle ting. Jeg ved det virkelig ikke, mand. Jeg ved det virkelig ikke. Det må man ikke. Nej, det må vi ikke. Vi skal ikke Kan jeg tænke, jeg drikker øl? Kan jeg tænke, jeg drikker øl. Selvfølgelig. Undskyld mig, hvorfor har de smidt ud af DHI? Vi var the perfect match. Vi var DHI. Vi har altså ikke besøgt i og det er sådan, det bliver. Det er sådan, Du kunne godt have sagt sådan, hey. ja. Jeg er omtalt halvvejs. Vi er nødt til det point, der er lagt. Vi gider ikke mere. Det er noget TO. Ja, det er der, vi er. Det er der, vi er. Jeg nægter. Så godt, Rasmus. Så godt. Går du seng nu? Jeg kan mærke, at jeg lægger mig til at sove nu. Jeg er... Jeg skal købe en pizza. Dej til vloggen! Godnat. Og så godt. Nu siger vi godnat. Succes! Yep.
Jeg tror, det er fordi, jeg er ved at brække mig. Jo. Jeg tror ikke, at Panodil er det. Stiak af. Ja, det kunne være ret fedt. Hej. Det så dagen efter. Okay. Ej, fuck. Den lugt kan jeg godt. Nej, jeg havde igennem det. Jeg tror faktisk.